Nu har de offentliggjort, hvad for nogle julekalender, der kommer i fjernsynet i år. Det er, de genudsender den der julestjerner. TV2, og de sender en fortsættelse til Tinkas juleeventyr. Og nice. TV2 og Charlie, de genudsender den der julekalender. Fedt, mand. Jeg synes, den er lidt overvurderet. Undskyld, hvad? Den er overvurderet. Altså, så god er den heller ikke. Taler vi om den samme The Julekalender? The Julekalender med din nattergale? Ja, jeg ved ikke. Jeg synes bare ikke, den er noget særligt, altså. Har du set The Julekalender? Ja, selvfølgelig. De genudsender den jo hele tiden. Det gør de nok af en grund, fordi den er en kæmpe succes. Jeg tror bare, vi synes, den er lidt plat. Plat? Prøv at høre, de opfandt et nyt sprog. De kombinerer dansk og engelsk. Det er to sprog, der eksisterer i forvejen, ikke? Juleklæderen, den var så stor en succes, at de genindspillede den i Sverige, Norge og Finland. Hvis den var så god, hvorfor genindspillede de den så i stedet for bare at vise den originale? De opfandt catchphrases, så folk stadig citerer den dag i dag. Ah. Bob, bob, bob. Bølle, bob, bob. De spillede alle rollerne selv. De spillede to roller hver. De satte Jylland på verdenskortet. Jeg tror, det lå der i forvejen. Bent Meiding er fortælleren. Korrekt. Sangene fra julekalenderen er blevet landeplager. Plager, ja. Hey, it's hard to be a nisse man. It's hard to hear that shit with uden at kaste op. De optrådte med det for hendes majestæt, dronningen. Og lige bagefter fik Rune Klan hende til at røre ved et stykke hamburyk. Når julekalender er et nationalt klenodie. Det er for længe siden, du har set den. Wow, det må jeg nok sige. Mm. Det, jeg tager alt i mig igen, jeg sagde lige før. Tak. Det var jo slet ikke dækkende. Nej, hvad? Den er jo ikke bare overvurderet. Den er decideret dårlig. Alt går så langsomt. 80% af replikkerne er gentagelser. Og skuespillet er absurd, ringen. Okay. Nu er det blasfemi. Prøv, du har lige været vidne til et stykke dansk kulturarv. En genistreg i dansk tv-historie. En nationalskat på linje med Matador. Matador. Det er jo ikke fordi Matador er dårlig. Altså jo, det er den. Men den er måske det tilfælde med julekalender, at de er blevet genudsendt lidt smadret. De kan ikke holde til det. Altså, der er jo ikke nogen, der i virkeligheden rigtig synes, det er godt. Det er måske bare det er bare det der med, at de er blevet så folkelige, at der ikke rigtig er nogen, der tør at sige, at det er noget lort. Altså, du ved, ligesom med Kim Larsens musik. Hvad gjorde udslaget, siger du? Jeg kom til at fortælle ham, at jeg synes, det julekalender er overvurderet. Mm. Det samme med Matador og med Kim Larsen. Aha. Interessant reaktion, må jeg sige. Meget usædvanlig. Ja, jeg synes jo, at huset på Christianshavn er det værste. Det er virkelig en lorteserie.